Så er min forårssang blevet færdig, og jeg sidder herude til Sville Hegn, hvor jeg cykler ud, fordi jeg synes, at det vil passe rigtig godt. Og det er jo sådan, når jeg lige har skrevet en sang færdig, så kan jeg kun lige akkurat spille den. Så der kommer nok nogle klip, jeg bliver nødt til at stoppe, og jeg bliver også nødt til at kigge ned på teksten. Og nu bliver jeg faktisk nødt til at lægge sten på den, fordi den flytter sig, så jeg ikke kan se den. Jeps. Så blev det for, tænk, vi fik en chance til en tur mere i managen, men som årene går, er der også lidt mere på spil. Luften den har stadig både hvid og bid, det på med trøjen. Til. I den tid på året, hvor lemmer skånsensløst eksponeres. I haver bag hække, vrimler de frem, sandaler og bartæer. Så stille finder vej til varme sokker, som regnormet tilbage under sten, der rokker. Det er den tid på året, hvor lemmer skånsensløst eksponeres. Dem, der sidder inde, fordi de er syge. De døde, der ikke skal fødes på ny. For minder os også om dem, vi har mistet. Også
lidt kolde nu på grund af på med trøjen, af med trøjen, som jeg også siger i første vers, fordi det er jo den årstid, hvor jeg faktisk nu sidder og fryser lidt. Og jeg synes, det lyder meget bedre hjemme i stuen, ikke? Sådan er det jo. Men til gengæld så er jeg meget pænere, og det understøtter rigtig godt hele forårstingen. Og så vil jeg sige, at der er jo, det er jo en del af sådan en sangskrivningsvlog, hvor jeg inviterer indenfor i værkstedet, så det er jo ikke bare at spille sangen for jer. Der ligger en vlog 1, hvor at, jeg fortæller om, ligesom, da jeg lige var kommet i gang, og hvad det var, jeg sidder og arbejder med. Og jeg laver også en tredje vlog, som jeg laver hjemme i varmen, hvor jeg fortæller lidt om, hvad der er sket fra i går til i dag, og hvorfor den nu lyder, som den gør. Men det kan jeg så finde ud på min YouTube-kanal, eller hvis I ser det her på Facebook, så ligger det måske lige nedenfor, eller lige ovenover, eller noget. Jepper.